Så Skal du, vil du lave en intro? Det er din kanal. jeg er ligeglad, jeg har ikke nogen intro. Bare sådan, sige, hvad vi laver. Hej. Som udgangspunkt, jeg har Kasper her med mig i dag. Ham, den gode, fine gut. Det er mig. Vi har ikke lige noget webcam på os lige her efterhånden, men jeg er hjemme med ham lige i øjeblikket, og vi har valgt at ryste løgposen, og så har vi købt et spil, som koster 25 kroner. Yes. Vi har ingen idé om, hvad fanden det er, det spil her, det går ud på, men vi skal indløse spillet på Steam. Vi finder lige ud af, hvad for et spil det er, vi får. Så her er game-nøglen, den kan I desværre ikke bruge. Nej, den kan I bruge. Tomb Raider Legend. Tomb Raider Legend. My God. Jamen, så kommer vi lige tilbage, når vi er færdige med at downloade det her. Så skal vi se tegnefilmspatter lige om lidt. Det skal nok blive godt. A few inches later. Prøv at se det vand der. Ja, det vand der. And an old friend working in the house. Det er noget rigtig flot vand. Så. Ja. Hvorfor falder du ikke? Hvor er dit vand faldet ikke værre? Oh shit, der er en sten. Oh my god, Søren, jeg er en fucking ninja. Jesus Christ. Oh my god, den laver bare saltoer over det hele. Når man har guns frem, så laver bare saltoer. Hvad er det? Jeg skal slå af. Shit, oh fucking leopard. What the fuck? Det var ikke det, jeg bedre om. Det har jeg aldrig bedt om. Jeg har aldrig bedt om det her. Okay. Det er fint nok. Den prøver sgu mig ihjel først. Oh shit! What the fuck? Engage og disengage red mode. binoculars. Okay, altså red mode. That's a mechanism. Hold your fire! Yeah. Hold your fire. Det er lidt svært at tage historien seriøst. Når Laura har så meget personlighed. Har der overhovedet været nogen form for historie? Hun har to store personligheder, sådan. Hun har faktisk fire. Ja, det har hun i hvert fald. Ja. For fanden! Hvad er så kan det ikke? Jeg tror, der er flere grunde til, at vi ikke kan tage historien seriøst. Yeah. Jeg tror ikke kun, det er hendes personligheder. Og det er sværet. Han har et stykke af sværet. We're done talking. Oh shit. Han siger, vi er færdige med at snakke, så vi er færdige med at snakke, så vi skal bare gå. Nå ja, fucking... Ja, det giver mening, ja. Du er død. Det var jeg fandme ikke klar på, det der. Jeg skal gå ind på menu. Ja. Nej. Ja, Laura, for helvede. Prøv lige at opføre dig ordentligt. Kan jeg sparke til fodbolden? Ja. Jeg er fucking god til det her spil, så. Prøv lige, vi spiller på hard. Oh shit! Laura, for helvede. Hvad fanden er den udrupstegn, men du har tid til at tænke over det? Ikke særlig lang tid, da. Meget flotte bukser, ikke sådan? Jo. Okay, jeg må ikke dreje kameraet. Det har jeg fundet ud af endnu. Så som udgangspunkt, vi har ikke rigtig... Vi kan ikke finde ud af det her pis. Men hun har stadig en god personlighed. Ja, lige præcis. Både foran og bagved. Jamen det. Bortset fra de der øjne der. Ja, det er sgu lidt skræmmende at se på. Men som udgangspunkt, vi har i hvert fald konstateret, lige fra start til her, hvor vi nåede til nu, at hun har en god personlighed. Det var egentlig rigtig mere, vi fik ud af det. Og så kan hun godt lide at røve kugler.